Hej med jer derude, og det er så TV-vis den 2. oktober 2021 fra 18.30. Danske Arm. Og så er jeg til... ...option fra Kina. En lille... Nu lige så, om vi kan finde det her. Selv. Med Ternet India 2. Vi, altså, vores sal er fuldstændig lagt ned i... Vi lige får kameraet til at kigge hernede, så kan vi måske se, der... Giv dig klog på andre kunstnere, der ikke kan... Brændstof ud til tankstationerne. Flere steder er tankstationerne helt... En ny coronapille fra den amerikanske... Skulle vi på to skattejagter? ...ioner. Behandlingsforløb. Kommer det efter det her? Nu ved I, at I har set min Tinder. Det, der foregår på min Tinder. Hjemmeskoling bliver mere og mere populært. I det seneste skoleår har mindst 1.200 børn fået undervisning i hjemmet, i stedet for at gå i skole. Og det er en tredobling i forhold til 2016, viser tal fra 89 af landets kommuner, som DR har fået aktindsigt i. Men hjemmeundervisning har altså også sine afgørende mangler, mener en ekspert. De blander det hele sammen. Fugt. Fag. Er der nogle af ordene, du kendte på engelsk, Sofie? Og familietid. Så skulle vi på to skattejagter i dag, ikke? Sådan fungerer det bedst. En skattejagt. Hos familien Kokfeldt. Udenfor. Hvor børnene går i hjemmeskole. Det har vi valgt for at få lov til at få meget mere tid sammen som familie. Ja, græs kan du også dreje af. Jeg synes ikke nødvendigvis, at den bedste måde at lære på, det er ved at sidde i et klasselokale med en masse andre børn. Jeg gør det ikke, for der er meget klamt nede i. Jeg har dem jo 1-1 eller 1-3, så jeg kan jo hele tiden undervise dem på det niveau, de er på. Og tilrettelægge det efter interesser og niveau. Men hjemmeskoler er problematiske, mener skoleforsker Andreas Rask Christensen. Fordi at skolens faglige fællesskaber er nogle særlige, der er man sammen med nogle andre, også nogle andre, som indimellem er anderledes end en selv, og kan noget andet end en selv, og det lærer man noget særligt ved. Gry, Silke og Sofia på 5, 6 og 8 bliver undervist sammen. Jeg synes, det er sjovt. Jeg synes bare, det er lidt kedeligt at lave opgaver. Og sociale aktiviteter med andre børn bliver der også taget højde for. Vi har nogen, vi mødes med ugenligt, og nogen, vi også ses med to gange om ugen. Ret fast. Endnu en gang har vi nogle danskere, som medvirker i et indslag over DR. Endnu en gang. Uvidende mennesker, som lader sig køre rundt i manegen og lader sig manipulere, som om det er et eller andet latterligt indslag, imens de har deres skjulte temaer. Sofia. Nu har jeg jo set, hvordan de har udlagt det på min Tinder, ikke? Sofia, Sofia og Sofia, og så på frontsiden, og så dem, jeg kunne date, ikke? Og så skal vi også se det i nyhederne i dag. Altså... Jeg forstår ikke, de kan få lov til det der, de der militærjournalister der. Jeg forstår det ikke, der. Forstår ikke, de kan få lov til det der. Fedt for saten, siger jeg bare. Tænk, at de der danskere overhovedet gider at medvirke i deres lorteprogram. Bliv udnyttet på den måde der. Vi ser lige det færdigt. Og så har de jo så fritidsaktiviteter, hvor de ses med de sådan, lokale børn. De kan bare ikke erstatte skolens fællesskaber, fordi de er særlige. Der er man sammen omkring nogle fag, og man er sammen i nogle rammer, som nogle særlige uddannede professionelle er ansvarlige for. Lige nu er det Helle Kokfeldt, der går hjemme med børnene, mens hendes mand arbejder som logistikmedarbejder. Vi fortsætter med hjemmeundervis, så længe jeg ligesom trives i det, og så længe vi synes, at pigerne trives i det, og har det godt og glade. Dem har lavet det i dag. Ja, dem der har lavet det. I Danmark er der 10 års undervisningspligt, men ingen skolepligt. Og hvis forældrene vælger at undervise deres børn selv, så skal kommunerne føre tilsyn med undervisningen. Og så kan du sådan set bare tage over herfra, Christen. Tak. Godt, vi stopper her. Det var også lige det sidste indslag af nyhederne, som I kan se, og så gik den over til sporten. Så det vil jeg egentlig bare gerne vise jer derude, sindssygt det er derinde. Altså, det kan ikke være rigtigt, det der. Men hvis de kan køre så groft på mig i tv, hvorfor er det så lige, at jeg ikke bliver publiceret i aviser og på DR, hva'?
Er det fordi, det er et eller andet hemmeligholdelse omkring de stjerner på himlen, og alt det der omkring Bibelen, og det der med magi og sådan noget? Det er jo det, det drejer sig om, jo. Så skal de sidde og køre på mig på den måde der.